Glade jul, varme jul. Der er i hvert fald noget her i huset, der tyder på, at det bliver en rigtig varm jul. Prøv at se her. Nu skulle lige anskaffe, eller nu skulle lige have smagt på noget så imponerende som en en Chili Claus Ghost. Et eller andet vindstyrke 7. Og bare roligt. Jeg skal nok være varsom. Jeg skal også være appetit til aftensmad. Ja, det er først en 3 timer, så må ikke det går. 4. For helvede. Det behøver så bare ikke at ske. Nå, den er eksploderet 5. Det var så ikke lige en plan. Eller en del af planen. Ja, hvor det? Det kan vi ikke tage til. Altså, hvis man ikke kendskab til Chili Claus, så ved man også godt, der findes vindstyrke 1, 2, 3, 4 og 5, og så hele vejen op til 12. Det skulle så være en øl med en vindstyrke 7, altså sådan en hvid hot øl. Man kan godt mærke, det kilder sådan lidt igen. Altså nu er jeg sådan okay vant til chili, så det er ikke fordi, jeg er så sikker med det. Nu sagde jeg ikke var så sikker. Der kommer jo nok sådan en lille krilleren i halsen. Jeg får helt varme kinder nu, kan jeg mærke. Og våde fingre. Jo. Jeg ved ikke, om man kan se det på ansigtsudtrykket, men nu kommer der faktisk en forfærdelig snært af noget så gruset som chili. Og så lige op til jul. Det brænder. Nå, hold lige. Vi skal videre i teksten. Fri for satan. Her. Jeg hoster ikke, fordi den er ulækker. Jeg hoster, fordi den er lidt... Lidt hot. Jeg kan ikke anbefales til dem, der ikke kan lide chili. Ja, skål skuret. Og nu vil den kan til han sikkert bemærke, Williams, hvorfor har du ikke taget Tisses Bryghus øl nu? Jamen det er sgu lige bragt, faktisk det der brinken i, at jeg tager den sidste. Vi tager sgu noget skulle efter noget. Chili, eller hvad er det? Jeg kan næsten ikke snakke. Tisses Bryghus leverer altid varen op til jul. En Nikolaus, det ved man fandme noget med. Jeg tror i øjnene. Nå, jeg skal ikke sige. Lige for se på den der. Vi skal ikke alene se på den, vi skal smage på den. Kan nu ikke have rigtig god og hyggelig aften i aften, hvis man ellers skal holde jul. Det kan jeg ikke love alle seerne skal. Eller det ved jeg ikke om alle seerne skal, men til jer er dem der skal holde jul i aften, kan I nu ikke have en rigtig glad jul. Jeg har sådan en anden, der skal i ovnen. Nå, jamen skål til og glad jul.